Linda Lassen, der er forfatter og psykolog, udgav den 23. april 2021 bogen Den kloge kone fra Kvindehuset. Bogen handler om Caroline i år 1888 til 1958. En tid, hvor informationssamfundet endnu ikke eksisterede, og hvor den kloge kone gav gode råd til kvinderne i lokalsamfundet. Og bogen omhandler tematikker, som Linda Lassen generelt berører i sine bøger, såsom familierelationer og det frie valg i forhold til de samfundsforhold, vi lever under. Ligeledes kan bogens tema ses som en kommentar til de nutidige offentlige debatter om MeToo og den nye samtykkelov fra 2020. Hvordan virker hjernen, og hvad ved vi egentlig om den? Det er nogle af de spørgsmål, som fysiker og læge Leif Østergaard prøver at besvare i sit foredrag marts 2018 på Multikulturhuset i Sønderborg. Hvad skal du høre, Jonas? Jeg har så mange gode idéer. Hej, mit navn er Pernille Villadsen. Der læste jeg historie på SDU i Odense og trængte virkelig til at komme ud og opleve virkeligheden uden for universitetets mure. Jeg har altid været meget optaget af, hvordan man formidler og fortæller historier igennem visuelle medier. Så derfor søgte jeg om praktik her hos DK Syd. Min hovedopgave blev at stå for den historiske research til en stor temaserie. Men det specielle ved DK Syd, det er deres åbenhed over for kreativitet og gode idéer. Så selvom jeg faktisk aldrig havde prøvet det før, fik jeg også lov til at tilrettelægge, optage og redigere mine egne udsendelser. Og altså føre mine idéer ud i virkeligheden. Så ikke nok med, at jeg fik afprøvet og styrket mine kompetencer, som jeg havde tillært mig igennem universitetet, så fik jeg altså også afprøvet nye teknikker og nye metoder. Lige her midt i Sønderborg, der ligger den her smukke, gamle, gule bygning. Og sidst, men ikke mindst, så lærte jeg, hvad en hverdag vil sige på en arbejdsplads. Kom med! Og det tør jeg godt at påstå, at man ikke kan læse sig til i studiebøgerne. Så går du lige nu og overvejer en praktik i løbet af din kandidatuddannelse, og brænder du også for de spændende historier, man kan fortælle igennem tv-mediet, så synes jeg, at du skal have DK Syd med i den overvejelse. De har i hvert fald min varmeste anbefaling.